Dette temablad er en guide til IT-beslutningstageren, der skal prioritere og tilrettelægge IT-projekterne. Vi tager udgangspunkt i det moderne koncept rollebaseret IT og nedbryder det til konkrete IT-projekter og giver dig overblik over, hvad du skal bruge af software, hvilke valgmuligheder der er, og vi videregiver erfaringer med, hvilke projekter der er overskuelige og hvilke der er omfattende, så du er klædt på til at vurdere lønsomheden af dine IT-projekter. Vi har optaget en demonstration af en komplet rollebaseret forretningsløsning. Den kan du se på vores internetside. I dette blad ser vi nærmere på hvert af de softwareprogrammer, som indgår i den samlede løsning. Vi beskriver, hvad der skal til for at komme i gang, og vi har opdelt det samlede koncept i overskuelige delprojekter, som kan gennemføres hver for sig, og som har god lønsomhed allerede på kort sigt. Vi begynder med at se på ERP-løsningerne, hvor vi indfører rollecentre til alle medarbejdere, hvor deres funktioner og data er samlet, og hvor der kan vises grafisk rapportering. Så ser vi på serversoftware, hvor vi gennemgår valgmuligheder og afhængigheder. I det næste delprojekt integrerer vi Office med Dynamics-løsningerne. I stedet for at tvinge medarbejderne ind i ERP-systemet, så bringer vi relevante data og funktioner over i Office-programmerne. Med delprojektet om SharePoint giver vi medarbejderne større frihed til at organisere og effektivisere deres daglige arbejde. I næste delprojekt indbygger vi business intelligence elementer i rollecentrene og gør dermed analyse og rapportering til en naturlig del af samtlige medarbejderes hverdag. Så ser vi på InfoPath. Med workflows og skræddersyede formularer går vi et skridt videre for at effektivisere brugernes arbejde. I det sidste delprojekt integrerer vi CRM med den rollebaserede forretningsløsning og effektiviserer dermed hverdagen for de medarbejdere, der arbejder med kunderelationer. Rekvirer temabladet gratis ved at udfylde formularen og bliv klogere på, hvordan man opdeler konceptet rollebaseret IT i konkrete, overskuelige IT-projekter.